Hej, mennesker. Jeg sad bare og kiggede på YouTube, sådan noget, så sådan en video, når man kunne få større læber. Og jeg vil bare gerne prøve det for sjov skyld. Ikke fordi jeg har brug for større. Men du kan tage sådan en låg her, ikke? Og hvor sådan der er hul. Sådan. Og så skal du holde den på dine læber, og så skal du bare suge ind i 10 minutter. Jeg gider ikke sidde og filme i 10 minutter, så det kommer til at gå hurtigere. Og så viser jeg resultatet bagefter. Så nu prøver vi. Klar? Mm. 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 Oh my god. Det går ikke det her. Ej. Au. Au. Ej. Ej. Okay, det går ikke. Aldrig gør det, jeg mener det. Au. Ej. Ej, jeg mener det. Hov, det går ikke. Det er så stort, ja. Okay, jeg mener det. Aldrig gør det. Fuck, det går ikke. Ej, de er helt... Ej, jeg tror lige, jeg går på Monica. Okay, stop. Ej.